Kom med til Rovstvej 242, en rolig beliggenhed, som placerer sig ca. 5 km fra Aarhus by, hvor der er indkøb, skole med trin til 6. klasse og meget mere. Villaen er fyldt med charme, hvilket blandt andet kommer til udtryk i det fine køkken med varme træelementer og tilhørende alrum, hvor hele familien kan samles om middagsbordet. Villaen byder på to dejlige stuer, som begge har et behageligt lysindfald fra de gode vinduespartier, som også inddrager havens natur i hjemmet. Planløsningen fortsætter med et indretningsvenligt soveværelse, et nydeligt badeværelse med separat brusenisje og god plads, praktisk vaskebryggers og et fyrrum, der eksempelvis kan anvendes til ekstra opbevaring. Første salen byder på en møblerbar repos, en stor stue og et mulighedsrigt værelse. Fra stuen er direkte adgang til en vestvendt balkon, der skaber en behagelig forbindelse mellem inde- og udlivet, som også kan nydes i den yndige have. Lindbergs ejendomshandel byder indenfor.